Hey, må jeg bede om hudfarven? Tak for det. Hey far, må jeg bede om hudfarven? Hvad tegner du? Jeg tegner bare en helt almindelig fyr. Okay, hvad sport dyrker han? Han spiller basketball. Okay. Basketball og vandpolo spiller han. Okay. Hvad er hans livret? Altså far, er det interview eller sådan noget det her? Men hans livret, det er stegt flæsk med persillesauce. Med kylling ved siden af. Altså, jeg gider ikke mere. Bare, kan du give mig hudfarven? Okay. Tak skal du have.